vi skal have en langsigtet debat om, hvordan folkeskolerne de skal se ud i Rødovre. Vi skal allerede nu tænke på, hvordan folkeskolerne skal se ud om 20 år. Vi har 6 skoler, der er fordelt over hele Rødovre. Det kan godt være, at vi ikke skal have 6 skoler. Det kan være, at vi kun skal have 4 skoler. Det kan være, at vi skal have 3 skoler. Det kan være, at vi skal have 8 skoler. Jeg ved det ikke. Det skal vi finde ud af. Og det skal vi allerede finde ud af nu, sådan så at folk de kan tage stilling til det. Om 20 år, der kommer det til at se sådan her ud i Rødovre. Og hvis vi skal have verdens bedste skoler, så skal vi indrette os, så vi har IT skal være up to date. Jeg har foreslået, at vi skulle have indkøbt, så alle lærere de havde adgang til en PC, en bærbar PC'er. Vi er heldigvis nået sådan, at vi indkøber, så der bliver til hver tredje. Men hvis vi kunne stille en PC'er til rådighed til alle lærere, så kunne vi forberede undervisningen, vi kunne afvikle undervisningen, og vi kunne stille krav til, at de brugte det i undervisningen. Altså kunne du forestille dig for eksempel en anden skole, hvor IT var temaet i stedet for det? Det kunne sagtens være en profil. Det kan også være en skole, hvor musik og drama. Det kunne være en skole med natur og teknik. Men det her med profilskoler, og i det hele taget, vi satser på skolevæsenet, så vi om 15, 10 eller 20 år, eller når det bliver, vi kan sige, at Rødovre, vi har verdens bedste folkeskoler. Ja. Det er det, vi skal satse på. Og IT er en utrolig vigtig del. Det er en stor del af vores hverdag, og det vil ikke blive det mindre i fremtiden. Så store IT-kompetencer, det bliver et krav, når man forlader folkeskolen.